Okay. Yes, jamen jeg står her sammen med Vansin, hvis I kan introducere jer selv og hvad jeres rolle er i bandet. Jamen, jeg hedder Lasse. Jeg er ny, og jeg spiller guitar. Daniel Skov trommer. Jeg hedder Kirk. Jeg spiller guitar. Alright, og hvis I sådan skal beskrive Vansins musik, hvordan vil I selv sætte ord på? Det er 100% Iron Maiden møder folkemusik. Fordi det er vores største inspirationskilde i starten, da vi startede bandet, det var Maiden. Og hvis man skal være helt teknisk, spiller de jo også en form for folk nu om dagen. Okay, og hvordan ender man sådan over i sådan noget vikingenåde, når man starter ved Maiden? Det tror jeg var fordi, da vi startede bandet tilbage i 19, der var det mig og min kone, der spiller sækkepibe og alt det der. Vi besluttede os for at lave et band, og der blev det bare forudbestemt, nogen kun kunne folkeinstrumenter. Men jeg kunne bare mega godt lide Maiden, så det var jo bare sådan, vi byggede det op. Fedt. Og hvordan er, nu er I jo ret mange i bandet, hvordan er de forskellige kommet med hen over tiden? Altså, nu kan jeg kun sådan fortælle starthistorier for dem her, for det var mig, der startede det. Men vi havde nogle medlemmer, som er videre i andre projekter, og vi siger lige respekt til dem, og tak for støtten fra start. Men Kirk, han kom ind, da vi skulle til at skrive pladen, og han har været med siden 2022, så han var med til at skrive den nye plade. Og Lasse ville vi faktisk have med i starten, men han havde ikke særlig meget tid. Nej, der havde travlt. Der havde nemlig travlt, så han er kommet med nu, og han har været med ud at spille måske 4-5 koncerter. Og udover Maiden, hvem vil I sådan sige som jeres største inspiration? Den tager vi hver især. Ja. Ja, mit er for eksempel Hammerdun, som spillede her i dag. Det er et af dem. Og inden for folkmetal, så er det Korpiklainen, det finske band til, som er mine favoritter. Ja. Altså, jeg hører Nocturnal Rites, og har altid gjort det. Det er mit yndlingsband nummer 1. Altså yndlingsband. Og så Iron Maiden selvfølgelig. Nå ja, det er klart. Yndlingsband for altid vil altid være Slipknot. Og så det næste, som er inspirationen for os, det er jo Maiden. Og hvis det er folk metal, så er det Skyclad. Iron Maiden er fandme også meget. Og hvad er jeres sådan planer herfra? Hvor skal I hen i fremtiden? Jamen, nu skal du bare høre. Ja. Vi går efter. Vi har en plade, der udkommer her den 17. november, som jeg forventer, I køber. Og så har vi en del shows, som ikke er blevet officielt gjort endnu, men som kommer. Både Tyskland og alle mulige andre steder, Frankrig og sådan noget. Ja. Og så er der jo, skal vi jo spille sammen med et af de helt store, Lumsk, til november til release-koncerten. Det må du få fat i. Det bliver fedt. Det er også 17. 18. Aalborg og Gladsaxe. Det er første gang i Danmark november. i mange år, ikke? Lumsk. De har ikke spillet i Danmark siden 2005. Så de kommer til vores release. Det glæder vi os meget til. Det er fedt at høre, og vi glæder os til at komme til jeres release. Super.